I benchmark-analysen kan du sammenligne energiforbruget i dine egne ejendomme med forbruget i ejendommene i hele platformens database. Rapporten giver dig et overblik over, hvor meget energi dine ejendomme bruger sammenlignet med andre af samme bygningstype. For at oprette en benchmark-rapport, skal du først vælge tidsperioden for forbrugsdataene. Du kan vælge mellem rullende 12 måneder eller et helt kalenderår. Vælg derefter den lokationstype, du vil sammenligne. Tilgængelige mængder af varmeenergi, elektricitet og samlet energi. Opvarmning omfatter alle forskellige former for opvarmning, og du kan også vælge målt eller normaliseret varmeforbrug. Vælg til sidst, hvilken bygningsvolumen eller områdetype du vil bruge til at beregne det specifikke forbrug. I figuren angiver kuglens størrelse lokationens absolutte forbrug. Jo større sfære, jo højere forbrug. Sfærens placering på y-aksen viser lokationens specifikke forbrug. Jo højere sfærens placering er i figuren, jo højere er det specifikke forbrug. Placeringen i x-aksen viser størrelsen på bygningen i den valgte ejendom. Jo længere til højre lokationen er, jo større er det. De forskellige farvede linjer i figuren angiver tærskelværdierne for lokationen i databasen. For eksempel betyder 80%-linjen, at 80% af databasens lokationer ligger under dette niveau af specifikt forbrug. Linjerne kan have en svag kurve, fordi små lokationer typisk kan have et højere gennemsnitligt specifikt forbrug end større lokationer har. Ved at holde musen over sfæren kan du se navnet på lokationen, det absolutte forbrug, det specifikke forbrug og størrelsen. Du kan zoome ind på figuren med musehjulet, eller ved at holde Shift-tasten nede og vælge det område, du vil se. Du kan også skjule enhver referencelinje eller sfære inden for en bestemt kvantel ved at klikke på afkrydsningsfelterne i tabelforklaringen. Tabellen under grafen har de grundlæggende filtreringsfunktioner, og filtrering af tabellen gælder også for grafen med de samme betingelser. Flere kolonner kan tilføjes fra knappen kolonner, hvor du for eksempel kan finde lokationsegenskaber og tekniske specifikationer.